Men det er bare, altså, tror du ikke, det var meget? Jo, jo. Så sådan der. Ja, den er lidt fint. Cool. Yes. Jeg siger jo bare... Du skal jo lige hilse, skal du ikke sige hej? Ja, mit, nej, det er det ikke. Jeg siger bare, video! Mm. I morgen er der guldtuben. Ja. Spørg Kasper. Tak. Er nomineret? Jeg er nomineret i mange ting. Hvor meget er du nomineret i? Ingenting. Ja, okay. Cool. Cool. Hver gang du insulter, så skal du ikke. Jeg var med til at drikke mange gange. Ej, det var ikke godt, det der. Det ved jeg ikke. Nå, okay. Men i morgen, guldtuben, yes. Nummer 16. Ej, nummer 1. Og nummer 2. Nå ja, ja. Og 2016. Ja. Altså, hvad er du nomineret i? En af mærkelige måder, hvordan de har valgt at kalde det 16. Det er årstallet. Nå, det er derfor. Ja. Okay, ja. Hvad er du nomineret i? Jeg er nomineret i, nu skal jeg lige huske, der er så meget. Nej, årets, der er én ting. Årets klip, ja. Mine damer og herrer, spørg Kasper i årets klip, hvor du smører dig ind som Armin. Ja, der har jeg. Med Nutella. Jeg gider faktisk ikke at snakke mere om det, fordi alle har set det. Ja. I stedet for at være i forhold til dine videoer, skål. Ja, som der også er mange, der har set. Ah. Kasper, styr dig. Der er ja, mange, der har set mine videoer. Kan du huske dengang, vi lærte hinanden at kende? Nej. Lige præcis. Ja. Skriv i kommentarerne, hvis I vil gerne se en video, hvor vi fortæller om, hvor vi lærte hinanden at kende. Det var mega kedeligt. Nej, det var det ikke. Det var et startskud til kæmpe succes. Jeg tror faktisk godt, man kunne... Stop, Kasper. Man kan lave gode videoer ud af det. Det tror jeg også. Ja. Men prøv at google Danmarks næst sjoveste menneske. Så kan vi finde lidt af den der. Jeg har sikkert lagt noget ud. Har du lagt noget ud? Det, jeg gerne vil vide... Så kan vi også fortælle, hvordan du kom ind i det. Altså, hvordan du blev... Hallo. Yes. Ja. Ja. Hallo. Jeg vil gerne vide noget. Ja, hvad? Hvordan du er vant til at gå til awards shows. Mange gange, mange gange. Du er vant til at gå til store arrangementer, Kasper. Jeg vil invitere med til det. Hvordan forbereder du dig på sådan en aften? Hvad for noget musik hører du inden? Jeg skal bruge en top 3 fra spørg Kasper over sangen, han lytter til, inden han tager til awards show. Awards show, jeg tror, jeg hører... Kom nu. Noget gammeldansk. Gammeldansk musik? Ja, ja. Du kan ikke være mere specifik. Jo, Paul Rickard. Paul Rickard? Ja. Og med hvad? Noget... Det kunne være alt. Du ja, jeg troede dig i røven. Nej, det skal. Vil du ligge hos mig hele natten? Det er jo alt muligt. Altså, jeg kan ikke bare sige et. Altså, det er fint. Jeg hører slet ikke musik for helvede. Nej, Paul Rickard. Jeg spiller bare med nu. Altså, jeg hører slet ikke noget musik. Så hører jeg altså noget, de top 50 mest virale videoer. Spis musik. Gangnam Style. Ja, det er helt. Jamen, du ved Spotify, så kan du gå ind og sige top 50 i Danmark. Ja, ja, de er gode. Ja. Så hører jeg den helt den liste. Etteren. Ja, det er også den. Etteren. Der hører jeg min egen musik. Fedt. Så, hvordan? Så skal jeg høre dig. Hvad skal vi ikke høre med dig? Hvad? Jo, jeg hører meget hiphop og rap musik. Er det, du gør dig klar, eller hvad? Nej, det er hele tiden. Hvad står du gør dig klar? Ja, jeg lytter til det hele tiden. Mm. Og jeg lytter til Young Thug. Jeg lytter til... Ja, det er de hårde. Kid har lavet en ny sang, hvor han fortæller... Det er hiphop. Jamen, det synes jeg. Jeg synes, okay. Det er rap. Jeg synes mere, han er gået... I det nummer er han måske lidt mere gået... Homo. Nej, det er han fandme ikke. Er det ikke homo? Nej, det er han fandme ikke. Hå? Det er Kid, og han er din far. Så er det. Okay. Og så lytter jeg til... Ej, det er heller ikke helt hobo. Young Tuck, Kid ja. Og... Ty Dolla Sign. Okay. Nok om det. Hvad så noget tøj skal du have på i morgen? Jamen sidste år, der havde jeg jo lånt noget af Jakob Haugaard. Der havde jeg alt det der med, du ved. Han er altså god. Ja, men det blev træt af, at blive kaldt Jakob Haugaard hele tiden. Der skulle da ikke nogen til guldtuben, der ved, om Jakob Haugaard er. Nej, nej, men du ved, når jeg lagde op på Facebook, det er jo det, det handler om. Nå, det er jo lige meget, ja, lige meget fucking, når man er til. Ja, ja, det er jo lige meget, når man er der. Det er jo mere efterfølgende, ikke? Om, at man det kommer til at høre fra. Så i år, der har jeg bare, der har jeg købt en Hawaii-skjorte. Perfekt, jeg gider ikke høre mere. Nej, jamen, hvad så med efterfest? Hvad regner du med?
Jeg regner, det skal, være sådan et rigtig dyrt sted. Skal du ud og score? Det skal være et rigtig dyrt sted. Vil du med mig? Det skal være fri bar. Vil du med mig? Jeg har ikke penge. Hvis nu, hvis folk skriver i kommentarerne, at de vil have, at du tager med mig til efterfest, så ryger du med mig, og så laver vi en videofilm. Og den skal hedde Spørg Kasper. Knipper tilfældig bi. Nej, Spørg Kasper og Hoffe. Knipper tilfældig bi. Til efterfest. Til efterfest, okay. Vi knipper ikke nogen. Jeg har en både kæreste, samlever, og jamen selvfølgelig har det det. Ja. Så jeg er ikke interesseret i det, som du snakker om nu. Nej. Kasper! Men du kan filme det, det kan du da godt. Så det, kan sagt. Det kan jeg ja. Så hvis jeg... Er der noget, du gerne vil sige, inden jeg stopper den her video? Nej. Husk at subscribe. Tænk på, hvor mange like, eller hvor mange visninger, det kunne få. Den her? Nej, den der, hvor hvis jeg, hvis du har... Ja, men det er Pornhub, det er noget helt andet. Vi kan bare snyde det, vi kan snyde det for helvede. Så kan vi lave et thumbnail, hvor jeg bliver penetreret af en kvinde. Med hvad, en arm? Ja. Hendes arm. Okay. Tænk på det. Nu, apropos arm. Ja. Sjov leg, hurtig leg. YouTube. Okay, ja. Okay. Vi skiftes til at imitere en YouTuber og skal gætte, hvem det er. Er du klar? Okay. Okay. Ja, ja. Okay, jeg starter nu. Ja. Okay. Det ved jeg ikke, Albert. Er det Albert? Nej, det er Albert. Det er Albert for nogle flækker. Okay, så er jeg en nu. Er du klar? Ja. Albert! Albert! Fed leg. Husk at like og subscribe og skriv ned i kommentarerne, hvis I synes, det var en fed leg. Hvis I kunne gætte, hvis det var Albert, så skal I også skrive det. Hvis I ikke ved, hvem jeg er... Gæt, vi var. Ja. Skriv ned i kommentarerne, hvem I troede, vi var. Ja. Og husk at følge mig på Instagram. Daniel Hoffe. Snabel af Daniel Hoffe. Ja. Daniel Hoffe. Og husk at følge Spørg Kasper, snabel af Spørg Kasper. Hotmail.com. Og så ellers så slip hinanden. Løs. Lad være med at gøre noget, I ikke har lyst til. Og det er ham med at få opmås. Alkohol er ydt. Hvad er det så? Hvad så nu? Ja. Har du altid på pre-show? Hvad siger han? Har du stillet på pre-show? Ja. Godt. Klik 1 og klik 2. Hvilken... Prøv lige vent. Stop. Jeg er lige ved at lave en blog. Du ryger lige ud af det. Okay. Tak fordi I så med, og vi ses i morgen til Guldtuben.